mega kæmpe stor nyhed her i Naturen og Familien. Så hvis I følger med til slutningen af den her video, så får I bare big news, så bliv hængende. Endnu en gang, velkommen til Naturen. I dag er jeg udstyret med sådan en her. Ikke fordi jeg skal lave popcorn over bål. Det kunne ellers være smadret hyggeligt. Nej, det er fordi, siden jeg har fået lavet min sø, som dog mangler en del vand, det kommer, så er jeg bare gået i de her vandtanker. Og jeg lige nu der glæder jeg mig bare rigtig meget til 1. maj. For der går gedefiskeriet ind igen, så skal vi ud og fange nogle store geder. Jeg har nemlig fået nogle rigtig gode vandhuller. Ja, af flere af jer, hvor jeg kan fange alle mulige forskellige fisk. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at tage jer med ud og se. Og så har jeg også tænkt på, nede for enden af min matrikel, ja, vi går derud lige om lidt, der løber Kybæk. Det er en lille bæk, å, kald I hvad I vil, som løber ud i Vardeå. Og jeg har aldrig undersøgt, hvad meget liv der egentlig er i Kybæk. Så derfor, i dag har jeg så sådan en her med, og jeg har en kasse i tasken, så jeg kan se, hvor nogle små vanddyr der er i bækken der. Og ligesom alle andre dage, så starter jeg jo min morgen med at lige gå og kigge på mit vandhul. For at se, om der nu skulle ligge et par ender. Og se, om vand nu er steget. Så det starter vi også lige med nu. Så hæng på. Så vi kan se her, så mangler der stadig rigtig meget vand. Vand skulle gerne komme helt herop til. Men jeg har sat en pæl i vand. Ah, jeg kan ikke se det. Rundt af lyset. Derovre sted. Der kan vi lige kigge for at se, om vandet er steget. Men det ser det ud til. Jeg ved ikke, om I kan se det, men sidst vi snakkede, der satte jeg pælen i her, så er der vand lige akkurat rødt, den røde streg her. Og nu er det altså, hvad er det, 4 cm op, ser det ud til, så det stiger. Og det er så dejligt betryggende at se, hver eneste morgen jeg går herned, at det stiger cirka 1 cm om dagen. Men det vil nok gå langsommere og langsommere, fordi solen den vil jo stille og roligt fordampe mere og mere vand. Og det regner jo så da ikke lige for tiden. Plus, nu længere det stiger op, jamen, nu større vandspejl bliver det, så nu længere tid tager det jo om at stige opad. Så, men stille og roligt, så får vi søen fyldt op. Og der er jo som sagt allerede fuld af vandinsekter her i. Men det er ikke lige det, vi vil kigge på i dag. Vi er ude til Kybæk. Men inden skal jeg lige vise jer noget andet. Fordi det kan godt være, at jeg har opdaget, at der er kommet en sø her. Men det er der også nogle andre, der har. Kan I se der? Det er gået der. De lokale rådyr har altså også opdaget, at der er kommet et eller andet mærkeligt her. Men jeg tænker, I kan lige følge med turen ud til Kybæk, for det er rigtig længe siden, jeg har vist jer, hvordan det egentlig ser ud her, hvor jeg bor. Så jeg har lige spændt GoPro'en fast her, så kan vi lige tage en sludder på vejen ud. Lige først kan jeg lige besvare et spørgsmål, som rigtig mange de stiller. Naturnot, hvorfor noget kameragrej bruger du? Nu har jeg altid mulighed for at lige gøre sådan her. Jeg bruger sådan en her. Det er en Panasonic 4K, hvad hedder den mere, HC-VXF1. Og så er der sådan en rød, ja, højtalerdims. Agtigt på her. Så, det er det kamera, jeg bruger. Og så bruger jeg min mobiltelefon. Både en Samsung Galaxy S7, og så bruger jeg en OnePlus N10. Så, jeg bruger lidt forskelligt. Og så er min GoPro 8 Black. Ja, jeg er blevet en grej freak. Nå, lad os gå ud af. Nu vil jeg ikke lige tage med gennem hele skoven. Vi går bare lige den korteste rute ud mod Kybæk, fordi ja, I ved jo godt, jeg også er jæger. Og nu er der jo kun en 3 uger til, at bukkejagten den starter. Og jeg ville jo rigtig gerne prøve at nedlægge en buk her på mit eget jord. Så ja, store dele af skoven, der holder jeg mig lige væk her de næste par uger, for lige at give ro til, at dyrene kan, ja, finde sig til rette og tænke, her vil vi godt gå og kigge. Så jeg kan hilse på dem, ja, fra midt maj. Så, men jeg har jo haven heroppe, og ja, der lever Aja. Hun vil gerne med, det får hun ikke lov til. Og så skal vi altså ud for enden derude, så får jeg at se helt derud. Hej, hej, hej. Men lad os komme derud i en hulensvart. Den største grund til det her sted, det betyder rigtig meget for mig, det var faktisk fordi sidste år, i slutningen af oktober, der faldt jeg på knæ for fruen lige præcis ved den her bænk her. Og hun sagde heldigvis ja, så det var dejligt. Men nå, lad os komme ud til Kybæk. Den ligger lige herude for enden. Så er vi kommet ud til Kybæk.
Vandløbsprojektet lever her flot bag mig. En af de rigtig flotte danske vandløb. Og som jeg har fået at vide, så er det en af de her vandløb, hvor vartelaksen går op i at gyder. Og jeg er altså stadigvæk på jagt efter en vartelaks på krogen. Det er ikke lykkedes endnu, men jeg har ikke givet op endnu. Så det skal nok lykkes på et eller andet tidspunkt. Det håber jeg i hvert fald. Men lad os få noget vand i en bakke eller i en bøt. Og så se, hop i og se, hvor for noget liv der gemmer sig hernede. Og jeg har så bare taget en gammel slikbøt med her, hvor der har været krudutter i. Det fungerer fint til et lille badebassin til de her små dyr, men lad os gå ud og se, om vi kan fange nogen. Nå, lad os se, om der er noget liv hernede. Et eller andet liv skal der nok være. I hvert fald godt gang i vandet der. Der var allerede noget her. Kan I se dem dernede? Der er nogle ferskvandstangelopper og alle mulige andre små dyr. Lad os lige få dem i bakken. Allerede nu, der var der altså allerede fangst. Og jeg ved ikke, om I kan se det. Lige der, der kravler noget, som gemmer sig ind i sådan noget, ja, grenlignende ting. Det er en vorflugelarv. Den bygger de her huse af små blade, grene, små sten. Og det er jo for at kamuflere sig. Kan I se den dernede? Den gemmer sig. Og så var der altså også noget andet. Jeg må lige se, om jeg kan se det. Der har vi også en fætter. Hvad er det for en? Jeg synes, det ligner en vorflugelarv uden hus. Ellers så må jeg lige korrigere mig. Men så var der altså også, og der er også en kæmpe vorflugelarv der. Hold da fast, der er mange i den her vandløb. Men nedunder, dernedunder lige til højre for den her vorflugelarv, der kommer den frem. Der har vi en ferskvandstangeloppe. Vi har faktisk to, som sidder oven på hinanden. Jeg ved ikke, hvad de laver af voksen ting. Nå, vi fisker lige videre. Der var noget andet her. Nå, der er kommet lidt flere dyr i kassen, så lad os lige kigge på dem. Hvor har vi der? Kan I se den dernede? Den har tre halenokker. Det er en døgnfluelarve. Eller en døgnfluenymfe. Kan I se den? Og hvor har vi dernede, der er så voldsom? Og det er ferskvandstangen oppe. Og det er på bunden, der er noget sort noget. Det er vist en lille ile. Og der er altså ikke ekspert, hvorfor en det er. Der er simpelthen også en ferskvandstangel op og rundt. Og så er der altså, der er mange, der er også en der, mange vorflugelarver. Rigtig mange af dem hernede, og det er jo bare et tegn på, at vandkvaliteten er rigtig god, når man finder både vorflugelarver og døgnfluelarver. Men jeg synes stadigvæk, det er rigtig svært at vise jer lige præcis, hvad der er hernede i. Så jeg vil lige prøve at tage min GoPro og stikke ned i vandet. Selvom dybden er ikke mere end sådan her, så håber jeg lige, at vi kan se noget liv hernede, så det prøver jeg lige. Nå, kan I se noget som helst dernede? Eller er det bare uskarpt? Jeg tror, jeg er for tæt på målet for at kunne filme under vandet her. Men vi prøver lige. Men dernede er der vist en... det er svært for mig at se igennem vandet her. Men jeg håber, I kan se, hvorfor nogle dyr der er dernede. For jeg kan næsten ikke se noget igennem her. Men der er altså rigtig meget liv hernede. Og det er bare super fedt at se, at ens lokale vandløb har det så godt, som det egentlig har. Det tyder det på, fordi der er simpelthen de rigtige indikatorarter for rent vand. Så det er bare dejligt. Men jeg tror, det var svært at se, fordi det var så tæt på, og der er rigtig meget strøm i Kybæk, men alligevel, så prøver jeg altså lige at stikke GoPro derned og se, om vi kan se noget dernede under. Jeg ved ikke, om I kunne se noget nede i Kybæk. Det var svært for mig at vurdere, men der er lige en anden ting, jeg lige skal vise jer. Prøv at høre. Kan I høre det? Prøv at lytte igen. Har I gættet, hvad det er, jeg skal vise jer? Prøv at se her. Jeg skal være far! Yes! Det var bare sådan en stor nyhed her for cirka 4 måneder siden. Der kom Mathilde, min kæreste, hen til mig og sagde, jeg er gravid. Det var planlagt, så det var bare en kæmpe nyhed at få at vide. Og jeg må indrømme, tårerne de trillede ned i kinderne på mig, især om aftenen. Og her for et par dage siden, der var vi inde til vores anden scanning. Det er der videoen er fra.
og fandt ud af, at det var en lille bitte pige. Så vi skal have en lille prinsesse, en lille nørdeprinsesse. Og hun skulle altså efter planen komme til, ja, praktisk på min fødselsdag den 9. september. Så det er godt planlagt. Så det kan godt være, at I tænker, ah, får han så tid til at lave naturnørdvideoer til efteråret? Det gør jeg. Men jeg har hørt, at man ikke får så meget søvn, når man bliver forældre. Så jeg tænker, så må jeg bare udnytte nætterne jo. Så må jeg jo lave nogle videoer med det her lyslokning efter natsommerfugle, eller ud og lave noget om flagermus, eller nogle andre nataktive dyr. Så jeg må få det bedste ud af det. Men en kæmpe nyhed, en kæmpe stor forandring i vores liv, og vi er begge to super glade. Hvad vores lille pige skal hedde endnu, det ved vi ikke rigtigt. Men vi glæder os begge to helt vildt. Og der er faktisk ikke ret mange ud over familien, der har fået det at vide, men nu ved I det. Så nu tror jeg, det er ude i verden, at om 4 måneder cirka, der skal herr og fru Naturnør være forældre for første gang. Det bliver så fedt. Og nu fik I nyheden her. Vi ses næste gang. Kan I have det? Hej!